Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Ipanema. Her er vi fat i en helt klassisk fitflop, så lige til at stikke i, lyserblå tårrem og mørkeblå i bunden. Den er lavet i et lækkert gummimateriale, som er lækkert at gå på, og som også er stødabsorberende. Den egner sig super godt til pool og strand. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er, at den er meget lille i størrelsen. Har du brug for at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.